vi går den her. Og så taler vi med om, at man er ung patient. De er altså bare frem på det her. Fordi vi er jo alle forskellige, og der er nogen, der kommer i vores. Så der er det ikke forskelligt. Jeg var inde på nogle år siden, og der var det sådan nogle typisk nogle 11-årige skaldede kræftbørn, der tegnede billedet. Men sidst jeg var der var der også en masse af de der 19-årige mænd i kørestol. Hvad er det for nogle år? Ja, vi har jo desværre, så er der jo konflikter i Afghanistan, og vi er soldater. Danmark er repræsenteret soldater i Afghanistan. Og der kan man jo desværre blive lemlæstet. Den lukker, den er gået. Hvad? Så laver et samarbejde. Kommer det en post? Ja, til de her, der ikke har set det, så kan jeg fortælle jer, at Jason Watt, som jo selv er stærkt erfaren i at køre bil uden ben, har lavet et motorsports træningsprogram og et aktiveringsarrangement. Ja, det er for dem fra Afghanistan godt, det der med Jason Watt. Hvor de kan komme ud og køre racerbil. Og det er et skide godt arrangement, det er et godt koncept, jeg kan fortælle jer playoff, den vi grine af. Wounded Soldier Racing, det er der ikke ben i. Og hvis vi er heldige, kan vi få en lille pause med Jason, så kan vi høre lidt om, hvordan det er hans friskår. Ja, så jeg kan se, at det er åbent motorklap på hans bil, men det er til at brænde sammen. Anne, tak for din forklaring. Vi ses jo senere. Jeg render over og hører lidt fra Jason. Ja, men nu er jeg kommet herover. De står og tjekker olien herovre hos Jason Watt i hans aluminiumsbørsted Ford GT. Hej Jason, hvordan går det? Kan du holde for dem? Det kan jeg godt. Eller det kan jeg sagt, det går godt. Det er standardsvar. Vi har jo lagt den her olietryk på motoren. Det ved du om nogen. Det er skidt. Olietryk skal der være olietryk, eller det er bare noget, mekanikerne snakker om for at skrive noget på regningen. Jeg tror faktisk, det er det samme som hvis der ikke rigtig noget hjerte, så kan man sgu ikke så meget. Så de der gode mekanikere, han ligger henover og løser alle steder. Fordi jeg holder helt ind, og pludselig kan der er 0. Og bare nogle sidste dage, som man siger. Den er så 8, den der er 8. Den er den drifter. Nu vil jeg se. Ja, nu er det jo sådan, at det er værd, men spiller med den Den der Porsche, den lyder så vildt. Det var nok cirka, hvor meget jeg overhælder, men 30 km på Bluetooth. Det lyder rigtig dejligt. Jason, jeg stod lige og talte med Hanne, som jo er her som repræsentant for børne- og ungeafdelingen på Rigshospitalet. For vi skal jo lige huske, at udover det her selvfølgelig er pisse sjovt, så handler det også om at få nogle knapper i kassen til et godt årsmål. Og lige præcis her, der er du på hjemmebane, hvor du har noget med dig at gøre. Det har jeg nemlig. Den del, som hedder Sportscar Event, den er ambassadør for. Og det er jo altså for entusiaster med fede biler, som der stiller mad til rådighed for at køre folk rundt. Og de er lidt skidt. Og så i dag, der er vi så samlet med alle kæmpisserne inden for racerbaner og slået os sammen og køre bilen til ride. Og det er jo fantastisk, synes jeg. Dels at man kan snakke så mange mennesker til. Altså, folk giver mig hånd, både før og også bagefter. Og folk man går bagefter. Det synes jeg godt om, men så er det fordi folk synes, at de har brugt 2.000 kroner rigtig godt. Så siger jeg sgu tak for at støtte godt på. Ja, for de 2.000 kroner, hvor vi jo faktisk her tilfældet til topbakken. Så rejsekortet til Race for Riget, og det går jo altså til at skabe et lidt bedre liv for dem, der er i den situation på Rigshospitalet, som jo ret vil se, det er grunden til, at vi overhovedet kan gøre det. Jason, du er jo også i gang med et rigtig spændende projekt, så tænker vi også lige kunne promote det her med dine sårede soldater. Ja, altså Wounded Racing, som vi hørte om til før, Den spytter. som jeg foreslog, at vi skulle lave et racing, som skulle ud og køre Danish Insurance Car Championship, som er sådan nogle 4-10-forsøg. Og det sagde jeg, det skulle rigtig gerne. Og så gik vi i gang med at stable det på benene, og
Jason Watt, han var gammel kommunikører. Jason Watt var han ikke gammel kommunikører. Jason Watt, han var jo helt vildt god. Vi har smadret den 5-6 gange. Og senest på testdagen i onsdags, og et fantastisk aftale med 100 km i timen eller et eller andet nede på. Så den er altså smadret ud, så løbet på en lørdag. Det bliver altså ikke så der må ud og lege med alle de gutter, der kommer. Men det skal det her. De har sagt mig godt, de her drenge. Og se smilte med deres naboer, når de kommer ud og sidder der og oplever, at man kan rejse sig selvom man ikke har nogen. Så vi taler altså nogle gutter, der kommer hjem fra Afghanistan, så ser vi, at man kører ind i væggen. Det er jo næste kærlighed meget højt niveau. Jamen det er jo jeg tror, det er Maserati. Ja, men det skulle så gerne udvikle sig til, at vi både kører over næste år. Ja, det er Maserati. Kan du se det? Og jeg er også lige nødt til at sige, at sidste vi kører det, der bedre bare. Ja, den er rigtig god. På en tredjeplads. Den så vi ikke i Monaco. Alle mand, så 4 mand og 5 ben, og jeg skal til at sige, men gutterne, der skulle på det er bare kæmpe. Og TV2 er i gang med bønder, så januar og februar måned i nye år, der kommer der en sidste, hvor man kan følge gutterne, der sidder hjemme og på aftenkampen og se til. Og en rigtig godt øje med din Total Racing, Jason Watts fine racerprojekt for såret Afghanistan ved mig, og det er der ikke ben i det der slogan. Ja, under. Jeg kigger lige op med Jason Watts. De er meget mere gas af, end de gør i Monaco. Der har købt specifikt billet til og så kan det være, at de får sig en anden tur. Og så er det ikke nordlige ende af banen, hvor vi har en race for siden. Og der kan man helt finde sig til opstilling, helt i stejl, der er kø, og der kan man komme ind i bare 400 og 2.000, afhængig af hvilken bil man kommer ud og kører. Der kommer ind, går altså til at forsøge livet for dem, der er dårligere stillet end os. På børne- og unge